Vi vil fortælle om Naja Marie Aidts digtsamling Et vanskeligt møde, som er udgivet af Gyldendals Forlag i 1992, bestående af 24 digte. Jeg hedder Anne. Jeg hedder Frederikke. Sæt jer godt til rette. Der findes både modernistiske og postmodernistiske træk i Naja Marie Aidts digtsamling. Det var i 1980, at der begyndte en overgang fra modernisme til postmodernisme. Og modernismen kan betragtes som en litterær periode som konsekvens af det moderne gennembrud i 1870 i Danmark. Noget af det, der var særligt for modernismen, det var, at lykke og skæbnen det blev menneskelige projekter i stedet for guddommelige projekter, som det tidligere havde været. I modernismen er det enkelte menneske herre over sin egen skæbne og også fritstillet i livet. Men på den anden side har det moderne menneske mistet styringen, som der altså lå i at være et guddommeligt væsen, der havde et religiøst udgangspunkt. Naja Marie Aidts digtsamling Et vanskeligt møde tager udgangspunkt i det moderne menneskes længsler og kampe, hvor livet er blevet et ambitiøst projekt, og hvor ensomheden ved at være overladt til sig selv fylder rigtig meget. Modernismen handler om den smertelige tab af helhed og eksistentiel mening. Den følelse og stemning er let genkendelig i Et vanskeligt møde af Naja Marie Aidt. Men digtsamlingen er også præget af en positiv udvikling i det lyriske jeg, som specielt ses i de sidste 3 digte. Her lægges der vægt på opgøret med tomheden og kriseoplevelsen i det moderne menneskes liv, hvilket også er et af de centrale træk ved postmodernismen. Det modernistiske og postmodernistiske livssyn finder sted i digtene i takt med det lyriske jegs udvikling. Digtene handler om at finde sig til rette i verden og i livet. Digtene behandler temaer som kærlighed, forandringer og længsel. De foregår på forskellige tidspunkter i det lyriske jegs liv, og de viser livets udvikling i takt med en personlig udvikling og forandring. Ligesom der i livet er medgang og modgang, ses der i digtene en skiftende stemning fra glæde til sorg og fra accept af livets gang til at stille spørgsmålstegn ved sin eksistens. Digtene handler om livets uforudsete og uberegnelige gang, der medfører ændringer, der kan være svære at tilpasse sig eller slippe fri af for det moderne menneske. Livet kører på fuld drøn, men Naja Marie Aidt sætter farten ned i digtene og fokuserer på længslerne og sorgen, der gemmer sig bag facaden. Vi vil nu kigge på Naja Marie Aidts brug af figurer og troper. Naja Marie Aidt benytter i mange af sine digte kontraster, hvilket kommer til udtryk i digtenes semantiske skemaer. Hvis vi for eksempel kigger på de semantiske skemaer i det 5. digt i digtsamlingen, der hedder Åkander, her opstiller Naja Marie Aidt en kontrast mellem det forløste op mod den indre kamp i det lyriske jeg. Det forløste bliver beskrevet med ordene hvidt, åbne blomster og ånde. I kontrast til det forløste er der meget fokus på det lyriske jegs indre kamp, der bliver beskrevet med ordene den tunge vej, tusmørketimen, drukne, dødvande, søge sin rod, mudret bund, sort forvrænget himmel, klaustrofobisk kamp og at sprænge stilkens vægge. I digtets semantiske skemaer ses også, at hun benytter direkte antiteser, altså modsætninger i sit ordvalg, blandt andet ånde over for drukne og hvid over for sort. Bestemte ord og farver går igen gennem digtene, som for eksempel hvid, sort, rød og lilla. Anaforerne er med til at skabe en sammenhæng mellem digtene, og de er med til at skabe en specifik følelse eller stemning i det pågældende digt. Hun bruger også ord, der symboliserer farverne, gennem ordenes merbetydning, altså deres konnotation. For eksempel ordet hindbær, der har denotationen et bær, men som også har konnotationen at være rødt, men at man også får associationer til sommer og varme. Et andet ord, der har en konnotation og en denotation, er solnedgangsfarve, der har denotationen at være rød, selve farven, og det har konnotationen romantisk og hyggelig stemning. Hvis vi kigger på besjælingerne i digtene, kan vi for eksempel tage og kigge på digtet By. Her bruger forfatteren blandt andet besjælingerne asfalten sejler, dansende cykler og utålmodige biler. Besjælingerne er med til at gøre digtene levende, og i dette tilfælde byen levende, hvilket også underbygger den abstrakte og spændende skrivestil, Naja Marie Aidt benytter sig af. Som vi allerede har fortalt, og som digtsamlingens titel også understøtter, så handler digtsamlingen netop om det vanskelige møde med livet, og alt hvad det indebærer af kærlighed, længsler, indre kampe og udfordringer. Denne digtsamling appellerer til det moderne menneske og er klart anbefalelsesværdig. Tak for nu!